hvem jeg er. Og velkommen tilbage til Stens Kreative Værksted. Så er vi på roadtrip igen, til fordel for projekt Baggang. Lige nu så er jeg på vej til Hvidebæk, nok en gang igen her. Og jeg skal lige en tur i Jamafix for at hente nogle små ting. Jeg mangler stadigvæk at få lakeret de der døre, der er i baggangen der. En, to gange mere eller sådan noget der. Og sidste gang jeg rodede med det, så var jeg ved at løbe tør for lak, så jeg skal købe noget mere lak. Og så skal jeg også have købt mig noget nyt malerulleri. Ja, fordi at hvis ellers alt går vel, så i dag, så er det meningen, at jeg skal starte på at have malet de der vægge af den der baggang der. Eller jeg skulle sådan set meget gerne blive færdig med og male det, som jeg kan male den første gang. Og det er jeg spændt på at se, hvordan det kommer til at se ud, når de der vægge, den der baggang, der, de bliver helt hvide. En ting, som jeg er ved at gå og overveje, nu kan jeg ikke huske, hvad jeg har snakket om det før, det er, at det kan måske godt være, at jeg skal gøre et eller andet i den der baggang der, fordi at jeg har sådan lidt på fornemmelsen, at det måske bliver for hvidt i den der baggang der, men nu må vi prøve at se. Det kommer så også an på, hvordan det ser ud, når alle tingene på et eller andet tidspunkt kommer ind i rummet, og det hele bliver færdigt. Fordi at alle skaber og sådan noget, der er inde i baggangen, eller det kommer ind i baggangen, og det nye, jeg skal have lavet, det er jo hvidt det hele, og loftet bliver sådan noget ludbehandlet rustik loft. Og nu er vægene jo så også hvide, og vaskemaskine og tørretumbler er også hvide. Og på et eller andet tidspunkt, der skal jeg sådan en stor skabsfryser ind i den der baggang der. Men den har vi jo så ikke nu, og det er jo så også det, at, hvad vi vælger der, om, at den også skal være hvid. Det ville sådan set på en måde se bedst ud, hvis den også var hvid. Det vil fremtiden jo vise lidt om, og så er der så også det med nogle af andre ting, som jeg gerne vil have ind i det der rum der, fordi for eksempel den der knagerække der, som jeg selv lavede en gang for et godt stykke tid siden, som er hængt ind i baggangen, den har jo den der specielle patinerede brune farve, som jeg synes er rigtig smart. Og så er det så det, hvordan det kommer til at se ud, om den kommer til at træde helt ved siden af, eller om jeg måske skal lave et eller andet sjov med noget, der bliver hængt op, som også har sådan en mørk farve, som det ligesom får den der hvide farve, får noget modspil. Men det må jeg altså lige prøve at se, hvordan det bliver med det. Ja. Så blev man lige cirka 300 kroner fattigere, fordi man købte alt muligt skrammel, ikke også? Ja. Men den her gang så købte jeg kun noget, som der var nødvendigt at skulle have. Ikke alt det der andet pjat der. Så nu har jeg alle ting og sager klar til at skulle kunne male den der baggang der. Men nu inden jeg lige kan komme i gang med at male, så skal jeg lige have lavet bare lige lidt slibearbejde på de her vægge der. Fordi at den anden dag så fik jeg lige repareret det der spartleri der på de der vægge der, hvor jeg synes der var noget, som ikke var helt i orden. Der var lige 3-4 steder eller sådan noget, og så fik jeg også lige spartlet nede i det der hjørne der, hvor jeg murede det der gamle aftræksrør, eller hul til aftræksrøret efter fra den gamle tørretumbler. Så det er meget godt. Så det næste kommer til at se, det er, at det gerne skal komme noget hvid maling på de der vægge der baggangen der. Thank you.
Midt i filmen, bonusklip, ja. Nu er der nogen af jer, som sidder og tænker over, hvad er det for noget maling, du maler de der vægge med? Jamen, det er meget nemt, det gør. Det er hvid maling, ja. Og nu skal vi dem videre. Nu er min krop dæmmer og sådan lige måske sådan lidt halssmert eller noget, i hvert fald min ryg da. Men nu kom jeg et rigtig godt stykke med det der malerarbejde ind i baggangen. Fordi at i dag så har jeg faktisk fået malet den vej ind mod køkkenet, og den vej ned mod kælderen, og den vej med vinduet. To gange, ja. Måske skal det have en tredje gang. Den vindue med dør, den væg med døren i ud til indkørselen, nu har jeg kun at male en gang. Men det er sådan set også meget godt. Og på en måde så... På en måde så håber jeg lidt på, at jeg ikke behøver at male en gang mere, men så på den anden måde, så tror jeg nok, at jeg gør det, fordi at det, som der bliver planlægning nu, det er, at nu på et eller andet tidspunkt, så maler jeg lige den sidste vej der med døren ud til indkørselen. Og så får jeg lige lov til at lægge med det der malerarbejde, fordi at, som jeg har snakket om, så kan jeg lige midlertidigt hænge de der skabe op på vejen igen, og jeg kan lige midlertidigt stille de der skabe hen under vinduet, fordi at der skal jeg sådan set ikke rigtig rode mere lige nu. Og når jeg så har fået det gjort på et eller andet tidspunkt, så
har jeg besluttet mig for, så giver jeg mig til nogle af de der små ting der. Med at få lavet noget med det der haløjser, med den der lem der op til loftet, og så få stikkontakter og sådan noget sat i vægene, så en elektriker han kan få strøminstallationen lavet færdig. Det eneste, der kommer lige til at mangle, det er at lampen i loftet, fordi at nu er lidt vente et stykke tid med at rode med at sætte det der loft op, fordi at jeg skal lige være helt sikker på, at der ikke er mere, jeg skal rode med der. Men det var faktisk helt dejligt at komme så langt med det. Vi skal huske, at der ikke er noget kaffe. Ja, nu lurer jeg nok på koppen, var jeg, fordi det er faktisk søndag, hvor jeg optager den her film. Selvom jeg ser den, hvor der er mandler, fordi at i går så kom der en anden film, ikke? Så nu hvis der er nogen, der tænker, hey, har du sommerferie? Nej, ikke sommerferie. Efterårsferie, så. Nej, jeg har ikke efterårsferie. Vi er nogen, der skal arbejde, ja. Men, ja, rigtig dejligt at komme så langt med det der malerarbejde. Nu bliver det sådan en anderledes baggangsfilm i dag, men jeg håber så, I synes måske, det var sådan lidt interessant at se det, fordi jeg synes, det er rigtig spændende nu, når at man ligesom ser sådan rum fra, det ser ud af pommeren til, og så lige pludselig, så begynder det sådan at se lidt mere færdigt ud. Det er rigtig dejligt, når man kommer dertil. Og så også nogle år, at man på et eller andet tidspunkt kan begynde at få alle mulige små ting lavet også, sådan at det ser færdigt ud og sådan. Det bliver rigtig godt. Og indtil næste gang, så må I det med hygge. Bonusklip, ja, bonusklip. På en måde, så kan man jo sige, at jeg egentlig havde en sponsor til dagens film, jo. Ikke også? Som på en måde, ikke også? Ja, fordi at min ven Hobby Motor, han har været så flink. Nej, ikke at sponsorere. Han har foræret mig det der maling der, som jeg bruger til at male de der vægmænd i baggangen. Og Claus, det er noget super godt maling, ja. Det dækker det med daily. Ja. Og nu er filmen slut. Efter I troede filmen var slut bonusklip, nu er det sådan set ikke meningen, at der skal være det efter filmen er slut bonusklip i dag, men det kommer så alligevel. Fordi at en gang imellem, så er der nogen af jer, som stiller spørgsmål til, hvad siger din kone til alle de ting, jeg sagde, at du går og roder med, ikke også? Og synes hun, det er orden, det du laver og sådan noget. Altså på en måde, så er Anne, hun er sådan set næsten ligeglad. Og nogle gange, ikke også, så kan hun faktisk næsten ikke se, hvad jeg laver. Nej, fordi at nu her for 5 minutter siden, så var jeg lige og hentede noget mere skrammel ind i baggangen. Ja, og så er Anne, hun er ved at starte med at lave mad. Og så kigger hun så ud i baggangen, så siger hun, hvad har du lavet? Hvad har jeg lavet? Prøv lige at kigge, eller hvad? Prøv lige at se på de der væger, ikke? Og altså, hallo, mand. Når du har malet lidt. Lidt? Hallo, mand. Prøv lige at kigge på de her væger, ikke? Altså, så drejede jeg så den der skildlampe sådan rundt derinde, ikke? Og så kunne hun måske godt lige pludselig se, der var sket et eller andet, ikke? Ja. Så meget går Anne op i de ting, som jeg går og roder med. Det lyder måske lidt mærkeligt, men sådan er det bare. Og også, som jeg har sagt før, ikke? Altså, hvis nu det stod til anden, og så de der vægen, den der baggang, så var de hverken blevet spartlet og slebet, eller noget som helst. De var bare blevet malet, ligesom de var der, den der grønne farve, den var der, ikke? Og så var de det, ikke? Men sådan er det ikke. Nej, ikke når jeg skal have råd til at bestemme det, vel? Ja, og det gør jeg. Og det kommer faktisk til at blive sådan rimelig fedt, det der. Ja. Og nu er I helt sikre på, at filmen den slutter, ikke? Ja, ja. Ja, jo, filmen er slut nu.